Der findes to typer verber, og vi har om de uregelmæssige verber. Der er de regelmæssige og de uregelmæssige. De regelmæssige bøjninger ender med ed, men i visse tilfælde er det kun d, de ender på. For eksempel er der et jump, hvor ed skal tilføjes, og så er der dance, hvor kun d skal tilføjes, hvis de bliver bøjet i præteritum. De uregelmæssige er en del anderledes, da de ikke følger reglerne og derfor bøjes på en anden måde. For at belyse dette har vi 5 fejlsætninger, hvor vi forklarer, hvordan verberne skal bøjes. Disse bliver bøjet i både præteritum og i præteritum participium. Yes. Og vores første sætning ser sådan her ud. Last year he spent a month in Hawaii. Og her er fejlen, at der er sat et d på til sidst på spent, men eftersom at det er uregelmæssigt, eftersom at det er et uregelmæssigt verbum, er det bøjet forkert. Der skal et t på, og her er verbet bøjet i præteritum. Og vores anden sætning lyder således. At the party he wore a blue tie to match his wife's blue dress. Og her er fejlen af verbet wear, der også er uregelmæssigt verbum, så det følger ikke reglerne, og derfor skal det ikke ed på. Den rigtige bøjning er to wear, og det vil så sige, det er wore. Og her er verbet også bøjet i præteritum. Sætning 3 adskiller sig dog fra de to første, da den står i præteritum participium. Her er fejlen eated, mens den skal hedde has eaten. Yes, og da det uregelmæssigt følger det selvfølgelig ikke reglerne, og da der er et hjælpeverbum i form af has, skal verbet bøjes i perfektum. Og i fjerde sætning, som lyder således, he holded his spear in his hand. Og der har vi samme problem, som vi har i de to første her. Og eftersom det er uregelmæssigt verbum, så skal det ikke hedde holded, som står her, men hedde held. Så endnu en gang skal det bøjes i præteritum. Og sætning 5 og vores sidste sætning er ligesom sætning 3. Her står sætningen også i præteritum participium, og endnu en gang er fejlen, at verbet er bøjet forkert. Da to become er uregelmæssigt, skal der selvfølgelig ikke d på til sidst. Der skal ikke noget på, nemlig. Verbet er ligesom i sætning 3 bøjet i perfektum.